politiet lidt tilbage for jer. Her bag mig sidder den anklagede, og det er første gang, han er ude på den anden side. Så tager godt imod ham, når han opdager jer. Han er nemlig i en meget skrøbelig tilstand, og også ikke meget til at gøre konfus og usammenhængende. Denne mand har ikke forstået det endnu, æder Juri. Selv retfærdig som han er, gemmer han sig bag sin hævn og ignorerer fuldstændig det faktum, at han var sin elskede kone utro et utal af gange, og han blev myrdet den forkerte. En eller anden skulle bøde, og da den virkelige morder var ude af rækkevidde, ja, så finder han et offerlam og lægger det på slagtebænken. For hver gang han førte kniven mod det sagsløse offer, vokser hans fornægtelse af sandheden, hvorfor det... Nej, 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 det er løgn fra alle til anden! Fandt en, der var tilpas svag til, han vidste, han ville vinde. Han døde, og den virkelige morder, ham Mads Gørn ville have fat i, tager fri. Derfor er det på tide, at han står til ansvar for sine uslige gerninger. Retten er sat.